I denne udgave af Agritech Media, der besøger jeg Moni Worldwide i Middelfart på Fyn. Og nu er der sikkert nogen, der tænker, Moni Worldwide, hvem hulen er det? Og det tror jeg faktisk, der er mange, der tænker. For Moni Worldwide, de er kommet som nærmest ud af den blå luft. Moni Worldwide, det er den danske importør af Deutsch Wahr. Men her på Agritech Media, der kan vi nu offentliggøre, at Moni Worldwide også bliver den nye importør af Deutsch Wahr i Sverige. Desuden så har de også en del af importen af Deutsch Wahr i Ukraine. Og Moni Worldwide, de har egentlig gjort det ganske godt. I 2022, altså sidste år, da vi gik ind i 2022, der lå Deutsch Wahr i Danmark med en markedsandel på lige knap 2%. Da vi gik ud af 2022, ja, der lå markedsandelen på over 5%. Så det kunne være lidt spændende at høre, hvad er det, Moni Worldwide har gjort for at få vind i Deutsch-sejlene på den måde her. Det bliver faktisk rigtig spændende besøg, og I kan komme med. Jeg er fremme lige om et ganske kort øjeblik. I kan lige nå en reklamepause så længe. Vi ses om lidt. Velkommen her til Moni i Middelfart, og lad os prøve at gå ind på kontoret og møde Thomas. Jeg ser faktisk, Thomas han står lige herovre. Der er nemlig ved at blive læsset en par traktorer her. Og Thomas han er lige der. Goddag Thomas. Hej Morten, og velkommen til Middelfart. Ja tak. Du er ude og læse traktor. Jamen, vi havde lige et par traktorer, der skulle til eksport over til Ukraine. Ja vel. Spændende. Så dem skulle vi lige have læsset også. Jeg ser frem til at komme og høre lidt om den nye danske Deutsch importør. Ja, og nu har vi lige en chauffør, der skal have et stempel også. Det skal han sige, jo. Ja, du må... You write? You want me to fill in? No. I will do. I'll come. 5 minutes. Okay. Okay, thank you. Og ellers kan du se, Morten, så har vi har jo lidt traktor på lager. Ja, det kan jeg se. I den lille forretning. Og der er jo meget af det, vi har stående her. Det er jo rent faktisk solgt og til vores venner i Ukraine og vores forhandlere i Danmark, så det skal rejse nu herinde så længe. Men vi har heldigvis meget, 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 meget mere på vej, så det er lækkert. Men Morten, det er for koldt det her, så skal vi ikke gå ind og få en kop kaffe? Det synes jeg, vi skal. Det synes jeg. Godt. Kom indenfor. Ja, tak. Velkommen til Moni her, vores lille hytte her, Morten. Ja, tak for det. Og det er jo ikke ret, vi er jo ikke ret mange, så herinde sidder Henrik, vores direktør. Hej. Og Brian, som er servicechef. Hej. Og jeg selv har lignende kontor herinde. Det er jo en sule den yes. Derinde. Så kom indenfor. Og Thomas, nu kunne det jo så være spændende at høre lidt omkring Moni Worldwide, hvad det er for en importør. Vi kunne starte med navnet Moni. Hvor kommer det fra? Moni står jo fra Mortensen, som er mit efternavn, og Nielsen, som er min hustrus efternavn. Så min hustru og jeg, vi ejer Moni Worldwide. Og Worldwide kom jo i og med, at mit opstart handlede om at eksportere reservedele Worldwide. Så, Reservedele til landbrugsmaskiner? Eller ja, hvad? Ja. Ja. Altså, reservedele til traktor og majtasker. Ja. Og det var jo hovedsageligt et andet brand, end det er i dag. Mm. Og det startede jo fra Ukraine i vest, over Australien, Afrika, masser af køb og salg i Sydamerika og helt frem til USA. Så det var jo worldwide. Det var virkelig worldwide, ja. Og i 2000, og det må have været 21,
flytter nogle af de her folk, som jeg handler med og kommer til SDF. Som er samedagsfar. Som er samedagsfar. Ja. Og de, vi har jo haft et samarbejde helt til, og de mener jo så, at jeg skal til at købe nogle af de her grønne traktorer her. Ja. Og det synes jeg var, det var noget svært noget, fordi Deutz Fahr var jo et brand, som ikke var ret synligt i hvert fald på vores egne. Men jeg får købt de her fire traktorer, og dem får jeg så sendt til Ukraine. Og det viser sig, at det var sgu et godt køb, fordi dem skulle vi bare have rigtig mange flere af, mente han min partner i Ukraine. Mm. Og det var egentlig starten, og det blev vel til en 70-80 traktorer. I løbet af 21 vokser det her, og der kommer nogle majtasker ind over i Ukraine og så videre. Og så spørger fabrikken mig i sommeren 21, om vi ikke skal prøve at have Danmark ind under den paraply, og det var jeg ikke ret stor af. Hvorfor ikke det? Fordi at der blev en masse administrativt, og lige pludselig kommer Thomas Mortensen frem i verden og Moni Worldwide, og jeg har jo levet et liv i 10 år fuldstændig anonymt i den her branche. Mm-hmm. Og de presser faktisk så lidt på, og jeg beslutter egentlig, at det skal vi, men det bliver på mine konditioner. Og hvad er mine konditioner så? Det er at lave et fuldstændigt nyt setup omkring importørskab i vores branche, i hvert fald i forhold til, hvad jeg kender til. Og det vil sige, at det er fuldstændig lean. Der er ikke store administrationer, der er ikke masser af mennesker og service og alt muligt. Og kan man så det? Nej, det kan man ikke. Men det kan man, når man omsætter 20 traktorer på årsbasis. Så behøves man ikke at være ret stor. Og det fik jeg overbevist fabrikken om. Fordi de startede jo egentlig ud med at være og skulle være 4 sælgere og 3 reservefolk og 5 servicemennesker, og det, så det bare glemte. Ja. Og det har jo nok vist sig, at det var det rigtige. Og inden vi hører resten af historien om Moni Worldwide, så går vi lige ind til Henrik, direktør i Moni Worldwide, for at fortælle lidt om den her nye import af Deutz i Sverige. Jamen, jeg tiltrådte sidste år en rolle som administrerende direktør, hvor fokus ligger på opbygning og struktur og gør klar til fremtiden på de ting, vi gerne vil. Det er jo en virksomhed, som har været levet og drevet af Thomas og hans kone rigtig godt, men som måske også har været en lille smule gammeldags på mange punkter, og det er egentlig de ting, vi sådan er blevet enige om, at det skal jeg prøve at gøre forretningen mere moden til. Og det er jo sådan, Henrik, at Moni Worldwide er jo ikke kun importør af Deutz i Danmark. I har nemlig udvidet det skandinaviske kort. Kan du prøve at fortælle dem det? Hvad er det, der sker her i løbet af 2023? Jamen, vi har været så privilegeret at have en masse gode samtaler med SDF, som jo er hovedselskabet bag Deutz. Og de ting, vi har fået skabt i Danmark, har nu åbnet dørene for, at vi kan træde ind i Sverige som officiel Deutz-importør. Og der går vi i krig med en struktur, som minder ufattelig meget om det, vi har bygget op i Danmark. Med få mennesker. Det er i stor stil det, vi lever godt på. Godt købmandskab. Og så nogle maskiner, som er udstyret og spækket med, hvad vi mener, der skal være. Og til nogle priser, som gerne også skulle få de svenske forbrugere til at og sige, nu skal vi have Deutz til at vokse på deres marked. Har I en idé om, hvad antallet der er muligt at afsætte til Sverige? Er det for tidligt at sige? Nej, vi skal som minimum have 150 maskiner ud at køre om året. Og det er tæt på det tal, de får ud i dag. Og så vil jeg jo nok være, hvis jeg siger, at jeg er super optimist, så kan det være, at vi kan ramme 250. Den realistiske siger, det kan være, at vi skal ramme 200 i løbet af de første 24 måneder om året. Men det er de antal enheder, vi kigger ind i. Så det vil sige, at man vil lave det samme struktur som i Danmark, altså det her med, at man har nogle forhandlere, der er meget selvkørende, og sådan en importør, der egentlig holder sig lidt i baggrunden, og bare sørger for, at der er nogle produkter til rådighed for. Ja, vi vil sørge for, at der er produkter, og det vil egentlig gøre det, at vi vil få en endnu større indkøbskraft. Så i stedet for kun at bestille 50 af gangen, så kan vi rumme op og sige, er det 100, er det 200, hvor mange maskiner skal vi have konfigureret? Der kan være lidt med specs, Danmark-Sverige, som er lidt forskelligt og lidt anderledes. Men det vil alt andet lige give os en indkøbsvolumen, som gør, at vi skal kunne bibeholde det attraktive prisniveau ud mod vores slutkunder. Jeg skal lige sige, så man kan sige, at det her med, at Moni Worldwide også går ind i Sverige, det kommer faktisk de danske kunder til gode.
Ja, det vil det formentlig gøre på den lange bane, også i forhold til, til servicedelen, fordi det er klart, der vil også være noget service, hvor vi kan få nogle flere folk ind og trække på i vores hus. Der vil være noget med volumen. At købe traktor er spørgsmålet om volumen, så jo flere maskiner du har igennem, jo større er sandsynligheden for, at du kan lave nogle løsninger, som er attraktive. Så kan man så spørge, lidt provokerende sagt, nu har Moni Worldwide Danmark og Sverige. Stopper I her, eller er der flere lande, der er interessant for jer? Det er vi næsten ved at fjolle ikke at afsøge markedet i Norge og Finland også, når vi var i gang, så vi kunne blive en ren nordisk aktør. Og så skruer vi lige tiden lidt tilbage igen, snakker med Thomas omkring, hvordan Moni Worldwide kom i gang i Danmark, og hvordan det egentlig er lykkedes for Moni Worldwide at ændre på markedsandelene for Deutsch Fahr Traktor i Danmark, men også på en mere struktureret forhandleropbygning i Danmark. Sam Deutsch Fahr havde jo lavet lidt om i forhandlernettet, inden du kom til. Ja, altså Sam Deutsch Fahr havde jo en selvkørende nordisk-baltisk repræsentant, som skulle varetage alle de her områder. Ja, være bindet mellem forhandler og fabrik. Man er sådan set fjernet importørledet, kan man sige. Ja, det troede de måske kunne være en løsning. Men det var det jo ikke, fordi altså i bund og grunden, nu får vi det jo løftet til, at der er nogle forhandlere, der tjener penge igen til på traktor, men det var jo blevet sådan, at det var jo, altså det var ikke det, at økonomien var ved Deutsch Fahr forhandlerne. Så der var jo ikke økonomi til at stille store mængder af traktorer på lager. Så det var nok lidt mislykkes. Og i og med, at jeg går ind, altså jeg er jo en gammeldags købmand. Altså, det handler jo om at købe for en krone og sælge for to, hvis det kan lade sig gøre. Ja. Jamen, det har nok været den strategi og den måde, at vi har fået det løst på, det er jo, at jeg er meget skarp til at købe ind. Og hvordan bliver man det? Det bliver man jo, fordi man kan få noget mængde på. Ja. Og hvordan får man mængde på? Det kan man jo ved at få nogle store områder. Og det er jo sådan, altså alt det der, tror jeg, har været løsningen. Mm. Så snakker mængde. Hvor mange traktorer solgte du til Ukraine om året? Jamen altså, inden der blev krig, var det et par hundrede, vi nåede op på. Altså, vi startede importørskabet i Ukraine, det har vi så startet sommeren 2020 eller sådan noget, tror jeg. Hvor der så går krig i den. Altså, jeg havde godt 300 traktorer i produktion, 300 traktorer med majtasker i produktionen, da krigen startede. Og det blev jo sgu lidt hed om ørerne. Men det er lykkedes, så der er jo fundet andre markeder til de traktorer, og jeg har fået genbestilt, selvom der stadigvæk er krig i Ukraine. Og det viser sig faktisk i dag, at behovet i Ukraine er jo voksende igen rigtig, rigtig stort. Ja, for nu sidder vi her i det tidlige forår 2023, og du konstaterer, at der stadig er... Altså de her traktorer, de skulle simpelthen til Ukraine? Jo. Ja. Så der er stadig aftager af traktorer? Ja, det er der. De er faktisk begyndt at spørge til flere og flere og større og større, altså ikke større og større, men hvad hedder det, konfigurationsmæssigt større og større traktorer. Okay. Eller mere udstyr? Ja, ja. Jamen altså, jeg har fået en liste, for det har jeg bedt om, med vores behov for 23, 24 og 25. Og der spørger de på op til 800 enheder, som vi skal hen og have sat i produktion. Og jeg talte lige lidt i sjov af min direktør og reklamationspige og servicemand, de har været i Tyskland, og de havde lidt sjov snak om hvad vi egentlig havde gang i her i virksomheden. Og jeg talte faktisk, at vi havde 759 traktorer i pipeline i sidste uge, inklusive dem, der står på pladsen. Og vi havde, jeg tror, det var 73 eller 74 majtasker, inklusive dem, der står. Ja. Så det er nogle store mængder. Og er det det, der gør, at Deutsch på den måde her er stormet frem i Danmark, tror du? Det tror jeg. Altså, jeg tror, at... Og det har vi jo snakket om, Morten, tidligere. Altså, vores sociale medier, vores hjemmeside, vores kampagner, som vi satte i værk i tidlig 2022, og selvfølgelig prisen. Jeg tror ikke, jeg kan finde noget, som har sagt det derfor. Men det er sådan en kombination af flere ting? Det tror jeg. Altså, i dag har vi cirka 150 traktorer i pipeline til Danmark. Og resten er så til eksport. Ja, det er ikke kun til Ukraine. Det er til andre steder i verden til eksport også.
Og for eksempel har vi jo kørt med vores flagskib, altså 9340, på kampagnepris. Og den kan jeg se, den kommer vi til at holde ja, hele 2024, det vil sige, at vi har haft 22, 23, 24 med samme pris. Det tror jeg ikke, der er nogen andre brand, der kan matche. Hvordan kan det være, at I kan undgå de her prisstigninger? Det kan vi heller ikke. Det kan vi heller ikke, men det kan vi ved volumen. En ting er ændringer i priserne ved Deutsch Fahr, noget andet er ændringer i forhandlerstrukturen, som har ændret sig i Danmark i løbet af 2022 og 2023. Altså, vi har jo kigget på det setup, der har været, og har jo måtte erkende, at der har været nogle huller i osten og nogle områder, hvor vi måske ikke har solgt så mange, som vi gerne ville. Mange af de forhandlere, vi har, gør en kæmpe indsats og får egentlig også solgt rigtig godt. Men blandt andet Sjælland har været en udfordring for, som er blevet løst nu. Og Sønderjylland er vi i mål med en forhandler mere. Så det glæder vi os rigtig meget til, at vi sådan begynder at have dækket os fuldstændig ind på det danske landkort. Er hele Danmark ved at være dækket nu, eller hvordan? Nå, jeg synes stadigvæk, jeg har et par enkelte huller ind i mit hoved. Nu bor vi selv på Fyn, og der kunne måske godt være en enkelt mere. Horsens, Skanderborg-området kunne der måske godt være en enkelt mere. Det er sådan de områder, hvor jeg synes, der er lidt udfordringer, men også må erkende, at det ikke bare sådan lige at finde nogen, som matcher vores ønsker. Der er faktisk ikke så mange krav. Det er mere vores filosofi om at være en forretning, som gerne vil drive noget selv. Vi yder nogle, synes vi selv, ret fantastiske vilkår, både i forhold til at have maskiner på lager, men også at have maskiner ude at stå. Vi ser ikke nogen grund til, at de maskiner, vi har på lager, de står her i Middelfart. Dem stiller vi egentlig gerne ud til vores forhandlere, så de egentlig får nogle udstillinger, som syner af meget, fordi vi tror på, at maskiner sælger maskiner. Jamen, strukturen er, at vi køber som udgangspunkt rigtig mange traktorer, som vi konfigurerer herfra og køber ind i lidt større nummer end mange andre, hvilket også gør, at vi kan levere, men det gør så sandelig også, at man kan få lov at tjene nogle penge, og vi kan holde prisen nede til forhandlernes kunder. Derover så stiller vi jo nærmest ikke andre krav, end at der skal være et flag i flagstangen, og så skal man være klar til at levere den service, der kan komme efterfølgende, fordi det er klart, med det antal traktorer, som vi har skubbet afsted sidste år, og som vi forventer at skubbe afsted i både 23 og 24, jamen der bliver stillet nogle krav til, at vi skal kunne levere på servicedelen, og det er noget af det, vi bruger lidt kræfter på lige nu. Så har vi nogle tiltag i gang med at få rystet vores forhandlere lidt bedre sammen. Vi vil gerne have, vores forhandlere er kollegaer i stedet for konkurrenter. Og det gør vi via sociale tiltag, som vi faciliterer. Vi faciliterer noget marketing. Vi faciliterer noget for elever eller lærlinge, som vi også gerne vil gøre noget ekstra ved. Fordi vi kan jo godt se, at der måske mangler hænder generelt ude rundt omkring. Så hvis vi kan sikre, at vores forhandlere får fat i nogle lærlinge, kvæg at importøren laver nogle events og nogle begivenheder for de her unge mennesker, så tror vi faktisk på, at det har en værdi også, som man måske ikke gør så mange steder. Jamen, vi har senest her i begyndelsen af marts afholdt GPS-kurser og brugerkurser rundt omkring i Danmark, hvor vi har haft næsten 100 mennesker igennem systemet, hvilket vi synes var mange, mange flere, end vi overhovedet havde regnet med. Vi havde i slut februar montørkurser i 14 dage, hvor vi havde næsten 25 montører igennem op i års på kursus deroppe. Så tingene har været en lille smule komprimeret her i den seneste måned, og det er et spørgsmål om planlægning og timing, og det her med at være, nu siger jeg, ny importør, men vi skal bruge noget tid til at planlægge, så vi kører allerede nu planlægningen for 24 sammen med blandt andet HEG op i Aarhus. Som du formentlig så, da du kørte ind til os, så holder der 21 majtasker lined up, og det er ikke nogen, vi har solgt i Danmark, det vil jeg godt skynde mig at sige. Det er nogen, vi har solgt til eksport, men vi har nogen på vej til Danmark. Der kommer to stykker, som vi skal ud og nu kan vi sige larme, men vi skal i hvert fald ud og demokøre med et par stykker her. Og det skyldes i høj grad, at vi har et produkt, som vi faktisk synes er interessant, men vi skal igen sørge for, at vi kan levere noget service, som hænger sammen og som ikke skuffer nogen mennesker. Generelt omkring service er vores struktur egentlig bygget op på den måde, at vi sidder
i vores hus og har en ekspert siddende på servicesiden, som vores forhandlere kan trække på, hvis de ikke selv kan løse det. Men langt de fleste opgaver, reparationer osv. sker ude ved forhandlerne, fordi det er en del af den konstellation og det koncept, vi har skruet sammen. Det er dem, der har dialogen med bønderne og kunderne, og det er også dem, der skal sørge for at få servicen til at virke. Og til at supportere servicedelen ved forhandlerne har Moni Worldwide selv ansat en servicemand, der har fuld fokus på netop det område. Jamen, jeg er tilknyttet service og prøver på at supportere de her danske forhandlere, vi har i Danmark, som sælger Deutsch, servicerer Deutsch. Jeg kommer lidt fra branchen, altså jeg har været ved et andet mærke i mange år og kørt lidt død i det, og så skulle jeg prøve det her. Jeg kendte Thomas også i mange år, så han synes, det var lige noget for mig at komme herover. Så det er spændende. Jamen, jeg har været tilknyttet nogle brugerkurser på GPS og Fleet, altså noget, som vi kommer til at bruge rigtig meget tid på her de kommende år, og som også er fremtiden. Ja, og så lært de forskellige forhandlere at kende, de forskellige montører, så vi kan få et godt samarbejde. Vi har holdt traktorkursus for montørerne, gennemgang af blandt andet 6, 7 og 8 serien med de her nye transmissioner og så også meget andet, altså både elektronik og hydraulikdelen også. Så det er noget, der har været sat stor pris på hos forhandlerne, fordi det har været manglet lidt her på grund af blandt andet en coronapause, men også det her importørskifte. Så der har været stor opbakning. Jamen som dag i dag, så har vi jo 12 måneders garanti, og vi arbejder ret hårdt på at få etableret et produkt, hvor vi kan tilbyde 4 år ekstra for en økonomi, vi synes, der hænger rigtig godt sammen, så vi kan fra købsdato og så 5 år frem, kan vi sikre kunden. Og det er med i prisen, når du køber en Deutsch traktor, eller hvordan? Det vil komme med i den forstand, at det bliver et add-on til de priser, vi kører med i dag. Maskinerne er i forvejen prissat fornuftigt, så vi kan nok ikke blive ved med bare at hælde produkter og ydelser ind i den. Ja. Så det er simpelthen et tilvalg, og så, når man så får lavet service på autoriseret værksted, så kan man... Så har vi den her mulighed for at få dækket ind i, ja. en lang periode, ja. Er det så her lidt over år efter med Moni Worldwide som dansk importør, du har svar? Kan du leve i det, eller hvordan... Ja, det kan jeg. Altså nu er jeg jo begyndt at få min organisation sat i hak. Og få ansat nogle mennesker, som egentlig skal drifte hverdagen. Set op fra, så skal min rolle være den samme, mere eller mindre usynlig. Og med de ord, så forlader jeg Moni Worldwide her i Middelfart. Og som I nok kan se på billederne, så er der altså heftig aktivitet her på pladsen. Men det var spændende lige at få sat nogle ord og nogle ansigter på Moni Worldwide. Jeg håber, I fik lige så meget ud af det, som jeg gjorde. Det bliver rigtig spændende at følge udviklingen for Moni Worldwide, nu ikke kun i Danmark, men også i Sverige, hvor de nu overtager importen af Deutsch Fahr. Tak fordi I så med.